De sidste 4 år i hovedbestyrelsen har været en utrolig spændende tid. Det har været en rejse, både i forhold til spejderarbejdet, synes jeg, men også i forhold til mig personligt. Synes jeg, at vi i de sidste 4 år har været rigtig gode til at få taget nogle gode beslutninger, som rækker langt for vores bevægelse og vores organisation. Og samtidig så har det også været en personlig udvikling at sidde i hovedbestyrelsen og få lov til at være med til det her. Jeg har mod på noget mere, både i forhold til det spejderarbejde, som vi har sat i gang, men også på det fremtidige spejderarbejde, som jeg rigtig gerne vil være med til at føre godt videre, sådan at vi kan fastholde vores unikke tilbud for Danmarks børn og unge, som vi har og som vi fortsat skal blive med at have. Jeg synes, en af de vigtige ting, som man skal arbejde med, når man sidder i hovedbestyrelsen, og som vi alle sammen på korpsplan ansatte og frivillige skal arbejde med, det er at skabe de mest optimale rammer for vores spejderarbejde, som jo udleves lokalt i vores grupper, vores distrikter og på centrene. Og vi skal altid, når vi tager en beslutning i hovedbestyrelsen, stille os spørgsmålet, hvilken værdi giver det her for det lokale arbejde? Og er det en værdi, som er stor nok til, at vi skal bruge tid og kræfter og ressourcer på det? Eller er det ikke værdi nok til, at vi skal gøre det? Og det skal ligesom være målestokken for, hvornår det er en go eller en no-go. Jeg synes, en af de rigtig gode beslutninger, vi har taget i de sidste 4 år, er, at vi har opstillet 5 vækstmål for vores organisation. Og ikke bare vækstmål, som går på, at vi skal være x antal flere spejdere, fordi det er for nemt et eller andet sted. Men at vi har opstillet nogle mål, som også går på de andre elementer af vores spejderarbejde, sådan at hvis man arbejder efter de her mål og vil inkorporere dem i sit gruppearbejde, eller sit distriktsarbejde eller centerarbejde, så vil man først opleve et kvalitetsløft og en bedre rammer, bedre uddannede ledere, bedre struktur, og alt andet lige vil det give de flere spejdere, som vi rigtig gerne vil give det her unikke tilbud til. Så jeg mener, at det er en af de beslutninger, som man de sidste 4 år har truffet, der er på den lange bane godt for vores organisation, både lokalt og nationalt. Jeg glæder mig rigtig meget til spejderens lejr til sommer. Ikke bare fordi det bliver en fantastisk spejderlejr, og heller ikke bare fordi, at jeg skal være med til at lave en aktivitet, som forhåbentlig bliver fed, men fordi jeg håber på, at det bliver startskuddet på et endnu bedre fælles korpsligt samarbejde, end vi allerede kender det i dag. Ikke bare nationalt, hvor jeg synes, vi har det rigtig godt med hinanden og er gode til at få lavet nogle ting sammen, men i høj grad lokalt, at få et bedre fælles korpsligt samarbejde lokalt, sådan at vi spejdere kan blive en medspiller på den lokale scene og kan være stå stærkere over for de andre forskellige idrætsorganisationer og tilbud, fritidstilbud, der er i kommunerne, sådan at politikerne lige rigtig kan få øjnene op for os og se, hvilket fantastisk tilbud vi kan tilbyde børn og unge.